Du lytter til 4-7-8 metoden, en åndedrætsøvelse på 2 minutter. Ånd ind gennem næsen, mens jeg tæller til 4. Hold vejret, mens jeg tæller til 7. Ånd helt ud gennem munden, mens jeg tæller til 8. Start med at puste ud så meget du kan gennem munden. Så begynder vi. Ånd ind gennem næsen. 2, 3, 4. Hold vejret. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ud gennem munden. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ind. 2, 3, 4. Hold. 2, 3, 4, 5, 6, 7 og ud. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ind. 2, 3, 4 og hold. 2, 3, 4, 5, 6, 7 og ud. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ind gennem næsen. 2, 3, 4. Hold. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ud gennem munden. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ind. 2, 3, 4 og hold. 2, 3, 4, 5, 6, 7 og ud. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.